Her er Maja. Hun bruger kontaktlinser og en gang imellem briller. For det meste fungerer det helt fint, synes Maja, selvom det kunne være rart at slippe for at rode sig i øjnene og have væske fra linserne liggende alle vegne. Maja kan godt lide at tage ud og feste i weekenderne, men dans og linser fungerer ikke så godt sammen, synes hun. Så mange andre piger bruger Maja makeup, når hun går ud, og det synes hun er ret besværligt med linser, da de nemt bliver ødelagt. Nogle gange taber Maja faktisk sine linser midt på dansegulvet, og så kan hun ikke længere danse. Det synes Maja er irriterende. Men en af Majas venner har fortalt hende om øjenlaser. Maja synes, det lyder spændende, så hun har booket en tid til en undersøgelse hos Mimira. Til undersøgelsen møder Maja en optiker, som stiller hende nogle spørgsmål om hendes syn. Optikeren laver nogle målinger af Majas øjne for at se, om hun er egnet til operation, og hvilken metode, der eventuelt er den bedste for hende. Alt ser fint ud, så Maja har fået en tid til en FS Classic øjenlaserbehandling. På operationsdagen får Maja nogle bedøvende øjendråber. Lægen, som skal udføre operationen, undersøger også Maja for at være helt sikker på, at alt er ok med hendes øjne. Maja synes slet ikke, operationen gør ondt. Sygeplejersken holder øje med, at Maja har det fint, imens lægen udfører operationen. Bagefter skal hun hvile sig lidt, inden hun tager en taxa hjem. Allerede dagen efter Maja har fået lavet øjenlaser, bliver hun meget overrasket over, hvor godt hun kan se. Første dag på job uden linser er helt fantastisk. Maja har ikke længere tid til at danse i weekenderne, for hun har mødt sit livs kærlighed på dansegulvet. Og nu har de andre ting at tænke på.